Næste forsøg i processen med at lave en kniv af fiskekroge bliver hammer videre på det her stykke stål, som er et af de første forsøg, som jeg kasserede, fordi det havde en revne ned i midten. Men efter at have set de andre forsøg, jeg har lavet, så konkluderede jeg, at det var egentlig okay. Skar jeg det over på midten, der hvor revnen var, og så har jeg hamret de to stykker sammen. Og nu vil jeg så fortsætte den proces og se, om det kan lade sig gøre at få noget ud af det. Jeg har svejst et håndtag på, så jeg har noget at arbejde med. Og jamen, så er det bare i essen at få det. Se om jeg kan arbejde det ud til et knivsblad. Er der gang i smeden igen, og indtil videre så har vi fået fiskekrogs til maskonen, eller da fjerskoen, eller hvad det er, det får vi at se arbejdet ind i sådan et stykke stål i den her form. Nu vil jeg prøve at smide det ud som kniv og håbe på, at det ikke er fuld af revner. Det er blevet foldet nogle gange på den på langs. Det har været foldet. Så nu skal vi have essen op i temperatur, og så skal vi have det her op i temperatur, og så skal vi ellers i gang med at hamre vange.
Nu har jeg slæbt kniven til. Den er ikke hærdet endnu. Det er bare uhærdet stål. Som jeg har slæbt det lidt til med en vinkelsliber, så jeg har fået en somewhat knivprofil ind i den. Jeg er ikke god nok til at smede til, at jeg kan smede æggen ind. Og det er for stort arbejde at fjerne det, når det er hærdet, så derfor så prøver jeg lige på at fjerne noget af det med vinkelsliberen. Og så prøver vi at hærde den nu. Må jeg være ærlig og sige, at den her kniv, den har også et par små delamineringer, men det er sådan en lille skygge her og en lille skygge ude i spidsen og lidt nede her ved tangen. Jeg ved sgu ikke engang, hvad det hedder på dansk, den her del af kniven. Nå, anyway. Vi får se, hvordan den reagerer, når den bliver hærdet, om den flækker på langs eller hvad. Altså, hvis det her ikke åbner sig mere op, så kan jeg godt leve med det. Det synes jeg. Men lad os se, hvordan den den kan åbne sig 12 forskellige steder på langs og på tværs. Så det bliver spændende at se, hvad der sker. Så fik vi hærdet kniven, og det ser også ud som om, at den er stadig lige og alt sådan noget. Tænker jeg, at det er ikke så stort et problem med de her små danske fiskeknive. Tænker det der med, at det bliver skævt, det er nok nærmere, når man laver de der Rambo-knive, som man ser amerikanerne der render rundt med. Vi håber på, at det her det er... Altså, som det skal være. Jeg skal lige køle lidt ned, så skal vi lige teste hårdheden. Eller teste om den er hærdet, fordi jeg kan ikke teste hårdheden, sådan noget udstyr har jeg ikke. Men vi kan teste om det er hårdt. Med en fil. Så har vi sgu fået lavet noget, der minder mere om kniven sidst. Den har stadig lidt små delamineringer. Men den der lille bitte revne, der var i ryggen, den er ikke vokset overhovedet. Og det ser ikke ud som om, der er nogen delamineringer direkte i æggen. Der er lige op til, kan man se en der, men den ser ikke ud til at gå igennem. Så med lidt held og lidt sliberi og noget, så skulle det her kunne blive til en kniv. Vi vil se, om jeg har fået lavet tangen rigtigt, eller whatever den her nu hedder på dansk. Fordi den hedder nok ikke tangen. Men whatever. Potato, potato. Den skal være inde i håndtaget. Og sådan her ser kniven ud, efter at den har været test-etched. Man begynder at se mønstret i den, håber jeg. Ja. Det ser jo ganske fornuftigt ud. Jeg er nu i gang med den skønne proces med håndslibning, med vådslibningspapir. Så det var fuld gas fremad med lidt spray på kniven, og så altså bare frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. Og så ja, får vi se, hvordan den bliver. Der er lidt delaminering her. Der er en lille revne der og sådan. Men den kniv,
den er hærdet. Og æggen ser ud til at være intakt. Så det skulle nok gå alt sammen. Kørt kun 400 på. Og så ja, så næste step, det er kun 600. Og det skal der gå de næste mange timer med. Det klipper vi fra. Kun 600. Kun 800. Og vi har kørt kun 1000. Så er vi på kun 1200. Og jeg vil våge på at stå, at vi skulle være klar til at døbe i syre, når jeg har slebet den anden side. Så er vi ved at være klar til at syrebehandle. Vi skal lige have et visir frem. Og noget, ja, en beholder, kniven og glasset med ferritklorid. Ferret chloride, eller hvad pokker vi nu kalder det, syre. Vi skal syrebehandle kniven. Vi giver den 5 minutters intervaller, så jeg tænker 2 gange 5 minutter til at starte med. Vi får se, hvordan det ser ud indimellem. Så er vi tilbage igen. Nu har jeg fået vasket kniven i acetone udenfor og fået nye handsker på, fordi at acetone, det er bare noget grimt noget. Sådan et par nitrilhandsker bliver et op. Og nitril er somewhat kemikalieresistent, men der er forskel på kemikalier. Nok om det. Nu skal vi have døbt en kniv i syre. Og ja, man kan tydeligt se delamineringerne ned langs siden her, men det er ikke rigtigt i æggen. Enten helt heroppe spidsen, så ja, tydeligt fremskridt fra første forsøg, eller det første forsøg. Nu sætter vi den her i. Hvis vi kigger på første forsøg, som bliver nogenlunde knivformet og også her er det øje ting. Jeg må hellere få startet en timer. Vi ses om 4,5 minut. Ja. Nu må bare lige skylle af med vand. Glasrensen har en pH-værdi på 10,2, tror jeg nok det er. Ja, 10,5. Og det er bare den billige glasrens fra Coop. Men husk at være sikker på, at det er med høj pH-værdi. Syren har lav pH-værdi, og vi ønsker at neutralisere syren. Når jeg nu begynder at gnide på den med papiret, så kommer vi til at gnide noget af farven af. Vi giver den et døb mere. Så har den fået 5 minutter. Plus.
mangler vi bare at give kniven en spand kaffe. For at give den sidste farvekarakter. Der er vi den så. Wow. Zoom frem og tilbage. Der har vi den så. Også... ja. Fiskekniv, fiskekroge. Eller fiskeblade. Dit. Mangler lidt nede i den ene ende. Men for nu, så... ja, det ser okay ud. Den har lidt... lidt begynderfejl, men... sådan er det, når man er begynder. Så er vi ved at være klar til at dyppe kniven i kaffe. Det var ikke en joke, da jeg sagde, at den skulle have en spand kaffe. Putter en kraftig opløsning af instant kaffe. Så nu bliver vandet færdig med at koge. Jeg har kniven her. Så standard god morgenkaffe. Ej, jeg drikker ikke kaffe, så jeg ved ikke, hvor jeg går ud fra det her. Det er lidt mere end en normal til en kop kaffe. Men det skal være en god, stærk opløsning. Og så, altså i min optik, der er kaffe brun, sur vand. Og det her, det indikerer, hvor surt det er. Fordi at... ja, det er faktisk en yderligere syrebehandling af træet, vi er i gang med. Eller træet. Kniven, vi er i gang med. Så. Det her, det skal så stå i natten over. 11-12 timer i døgn. Så. Det kigger vi på i morgen. Så er kaffen blevet kold. Og pænt nøstig at se på, hvis man kigger rundt i kanten her. Den har taget masser af sort farve til sig fra kaffen. Og nu stopper vi den lige i ovnen og bager den. Giver den lige en sidste heat treat, efter den har været i kaffe. Jeg har lavet mig fortælle på internettet, at det skulle hjælpe med at brænde den sorte farve bedre fast. Så at... det går nærmest meget væk, når jeg pusser lidt på den. Nu er kniven færdig med kaffen, og den er blevet tempereret en sidste gang efter at have været i kaffen. Været i ovnen og så blive bagt ved 200 grader i 2 timer. Og det reducerer hårdheden på kniven, så den er mindre sprød. Lige når den er, hærdet, der er den meget hård og lidt som glas, og når man så varmer den op, jamen så får man den her sprødhed reduceret, men bevarer hårdheden. Så den skulle gerne være hærdet stadigvæk, men mere fleksibel. Den skulle ikke splinter, hvis man slår den ned noget hårdt. Nu skal vi lige have skrubbet overfladen, og så skulle mønstret gerne træde tydeligere frem. Helt almindelig vand. Kun 1500 sandpapir.
mønster, der er super tilfreds med. Nu mangler vi bare for at lave et håndtag til den. Jeg giver den noget VD40 for at lukke overfladen på den, så at det ikke ruster. Til det, vi skal bruge kniven til, der tænker jeg, det er okay. Var det min køkkenkniv, så ville jeg nok ikke foretrække at bruge VD40. Så skal vi kigge på håndtaget. Jeg har fået fat i sådan noget kulfiberplade her, som det er noget, jeg har fået fra en skibsbygger. Noget offcut. Jeg så, at man købte nogle rigtig, rigtig dyre carbonplader til at lave knivhåndtag af. Og det er sikkert lavet med sådan en rigtig fin net og sådan noget. Jeg ved ikke, hvordan det altid ser ud, når man sliber på det. Det ser ikke ud til at være sådan en fin vævet netstruktur ting, som man normalt forbinder kulfiber ting. Pæne kulfiber ting. Men det er let vægt, det er stærkt, og det er gratis. Så er jeg i gang med at lave håndtag. Laver det i kulfiber. Og ja, har skåret sådan to slidser ind i de to sider af håndtaget. Og jamen, vi vil være der, hvor at, det hele det skal lime sammen med sort lamineringsepoxy. Og så slipper vi det sidste håndtag til, når hele kniven er samlet. Så det bliver ikke lige nu. Lige nu der vil jeg i bad, fordi at jeg klør som en jun. Jeg har haft handsker på, og det her det er bare lige af at have taget det her op og vist det til kameraet. Så har man fået sådan nogle sorte fingre her. Alt arbejde med at slibe kulfiber er også iført partikelfilters, maske og så videre. Og hvis vi ikke har fået det at se nu, så er knivbladet kommet til at se sådan her ud. Så er vi ved at være så vidt, at vi skal have limet kniven i håndtaget. Og så finpudser vi det hele bagefter. Så vi skal have rørt noget epoxy, som skal være sort. Og jamen, jeg har bare købt sådan noget lamineringsepoxy fra Biltema. Jeg ved ikke, hvad kvalitet det er, men det er sikkert fint nok kvalitet til at holde knivhåndtag. Og så sort carbonpulver til at blande i, så det forhåbentlig kommer til at matche nogenlunde med håndtaget. Og så håber vi bare på, at det giver et stærkt hold. Vi sætter ikke nogen pin igennem. Fordi ja, det er bare en lille fiskekniv. Det er ikke noget, som forhåbentlig skal bruges til noget voldsomt huggearbejde. Eller noget. Det er bare en kniv. Til, ja. Så skal vi lige have fjernet bunden af det tape her. Og prøvet noget epoxy, og så skulle det egentlig være klar til at klistre sammen. Og som I måske kan høre, så har jeg taget en maske på. Jeg ved godt, at man ser meget på YouTube, at folk arbejder med epoxy uden maske. Jeg har et epoxy-kursus. Og der har vi altså lært, at epoxy, det har du maske på, når du arbejder med. Så det har vi også her. Better safe than sorry. Og nu det der med epoxy.
Jamen igen, så skal vi også arbejde med sådan noget her. Det skal du også have maske på. Ja. Det er jo nærmest raketvidenskab, kan vi godt se her. Og blandingsforholdene er 2 dele epoxy og 1 del hærder. Så det prøver vi at se, om vi kan eyeball her. To af det. Og så laver vi en klat her, der er cirka halv så stor. Sådan. Og en tårnskjolds tændstik til at blande det hele sammen med. Så har vi en arbejdstid på 20 minutter med det her epoxy. Sådan. Og her, den kan ikke glide ud der, fordi den er tykkere her, end den er her og her. Så. Eller en lille smule bøjt, eller hvad. Den kan i hvert fald ikke glide nogen steder. Så. Og så en ovn til at forsøge at holde temperaturen op. Fordi det ja, det er november måned, og der skal helst limes i 20-22 grader. Så ja, vi får se, hvordan det går. Det kan også være, at hardtiden bliver 20 timer, fordi at temperaturen ikke er helt optimal. Men sådan det. Velkommen til Pallis raketvidenskab. Så blev håndtaget limet, lamineret, hvad man nu skal det. Jeg håber bare, det holder. Ja, nu skal vi have det slibet med formen og poleret og pudset. Og så mange bare slibe kniven til, og så skulle vi være der. Så begynder det lige så stille at ligne en kniv. Måske ikke det pæneste håndtag, men det kan nogenlunde. Så lidt fin polering og noget, så ved jeg ikke, om måske skulle om man skal lakere kulfiberen, eller om man bare skal slime det rigtig, rigtig fint, eller må vi få se. Så er vi ved at være nået hertil i den her knivvideo. Der kom håndtag på, kulfiber og ja, kniven er næsten færdig. Den er ikke slebet skarp, så du kan ikke, jeg kan ikke rigtig skære af mig, men. Men jeg har ikke et slibebånd eller noget til at rent faktisk kunne gøre et ordentligt job. Og jeg synes, nu har brugt så lang tid på at komme her til, at det var synd at lave det sidste med en vinkelsliber eller noget andet, som altså, jeg har kunne forsvare og forme den og så slibe den med hånden. Men ja, så den ryger i skuffen og som værende kniv nummer 4 jeg har lavet færdig til dato. Jeg ved ikke helt om på grund af de delamineringer og sådan noget. Det er også lidt det med at
at afslutte den, fordi det egentlig så burde jeg måske nok have kasseret den. Så. Men. Det bliver en fed kniv. Det synes jeg selv i hvert fald. Sådan, altså. Af en begynder kniv at være, så synes jeg sgu det blev en okay. Der har vi den. Fiskekrogskniven. Og en regnbueåd. Lige frisk taget her i Fyns fiskevand. Booyah!